Speedline, og nu skal vi ind og købe en masse fede ting. Speedline. Vi står lige og grumler på nogle bolcher, og vi har fået købt 70 kubik Top Performance Black Trophy og 17,5 mm kompressor til Lotto. Vi købte den nye blåleje, fordi at, den skute derovre, den har sgu gået rimelig langt. Så nu skal vi have monteret det. Nu lige ved at skille sig sjolden af. Vi er i gang med at få afmonteret den gamle karburator, så vi kan få den nye sat på. Så det får vi lige gjort nu her. Nu vil jeg afmontere den gamle karburator, eller det vi vil. Har du ikke muskler? Jeg tror, at han topnøgle til, at den knækker. Ja, ja, den løsner. Ja, ja. Lidt som. Passer som en vist ting i Grete. Har I momentnøgle til, når det skal spændes? Nej. Men så skal det bare spændes fladt i pakningen, så kan jeg sige. Præcis. Det er bare selv kendende. Jylland, og der kan vi godt lide Københavneris. Københavneris? Åh, for helvede, skærm så der. Hvad er det, den her hjælper? Det er krydspind. No. Hashtag Viagra. Hvad skal den? Ja, det her det er en god video. Hun er inde. Så vi lige givet den noget smørelse herinde i, så den lige kører lidt godt, når vi starter den op. Så skal den ellers bare på. Vi har fået sat låsring og krydspind og det i. Og så udstødningskanalen nedad. Kan du lige hjælpe? Jeg vendte den i den nederste forkert. Vendt den? Ja. Det er løgn. Flet filmen. Vi er mongoler, så selvfølgelig har vi vendt stempelringen forkert.
Så nu skal vi lige have det af igen, og så putter vi på igen rigtigt. Og så ser vi lige, hvad der sker efter det. I wonder what went wrong today, eh? Why do I feel like I linger? Linger between the words to say, eh? To say the words to remember. Now we're here to take control. Ja, men det gider vi ikke. Jo, ind med John, så. Ej. Ja. Oj, der er en skat på. Lose it all, lose it all. Lose it all, lose it all, lose it all.